Vi laver en Askers. Ja. Cecilie Pedersen spørger, hvad siger mig. Du er mega sød. Og sjov. Kender dig ikke. Dejlig. Ja. Og sådan noget. Jonathan Jakob Jørgensen spørger, hvad synes I om min nye frisyr? Den er mega flot. Mhm. Nicoline Larsen spørger, hvad synes I om mig? Jeg synes, du er mega sød og dejlig og flot og sådan noget. Ja. Jeg siger meget af det der. Ja, Mit udseende fra 1 til 10. 9,5. 10-9, tror jeg. Vil I gerne lære mig bedre at kende? Ja. Julie Kjærgaard spørger, hvad synes I om mig? Jeg synes, du er mega dejlig. Du er bare alt for os. Ja, virkelig. Hvad skal I lave resten af ferien? Til Italien og til havnefest og sådan. Er sammen med nogen? Jeg skal til havnefest. Du meget på mig der. Ja. Jeg skal til havnefest og til London og sommerhus og pasbørn. Puspand. Pasbørn. Hvad synes I om hinanden? Jeg elsker dig. Elsker dig. Elsker også dig. Elsker. Love. Skal vi finde det i dag? Ja. Ja. Wow, det tager lang tid. Ja. Nå, hvad betyder jeg for jer? Du betyder virkelig. Det betyder bare alt for os. Ja, du betyder alt. Sådan, virkelig. Ja. Hvad glæder jeg til i 8. Ikke sådan noget, tror jeg. Nå. Det er nok normalt. Ja, tror jeg. Hvad glæder jeg ikke til? At du ikke er der? At du ikke er der, det bliver ikke særlig godt. Nej, det bliver virkelig sørgeligt. Ja. Hvem var den sidste, I skrev med? Hvad stod der? Det var min storebror. Og det var en smiley, tror jeg. Den sidste, jeg skrev med, det var Julie Kjærgaard. Og der stod, hvornår laver I den der Askers. Sasha Stisen spørger, hvad synes I om mig? Du er mega sød og sjov og dejlig og god til håndbold. Ja, det er du. Og du er sød, og du er en god veninde, og du er sød, og... Det har jeg sagt 2 gange. Beskriv mig med 3 ord. Sød, flot og dejlig. Så flot og dejlig. Hvad betyder jeg for jer? Du betyder mega meget. Ja, det gør du. Du er rigtig sød. Okay, du er ikke det. Du Nej. betyder meget. Mit udseende fra 1 til 10. 9-10 stykker. Ja. Skal vi finde dig? Ja. Niklas Jensen, hvad synes I om mig? Sød. Jeg kender dig ikke sådan virkelig meget. Mit udseende fra 1 til 10. 7. Victor Tang spørger, hvad synes I om mig? Kender dig ikke sådan rigtigt. Du er en flink en. Andreas Myrmand, et eller andet Fransen. Hvad synes I om mig? Sød. Mit udseende fra 1 til 10. 8. 7. Nina Zoiga Fabel Jensen. Hvis der var noget, I ville gøre om, hvad ville det så være? At jeg ikke fik mit spraytan. Lige op til min konfirmation, det var virkelig dumt. Det ved jeg ikke. Hvem er den flotteste pige på årgangen? Det er Mille Lamgo. Ja, Hun fik jo den der. hun fik prisen. Hvem er den flotteste dreng på årgangen? Der er ikke rigtig nogen. Kun. Hvad hedder jeg stabel her? De hedder Lotte. Synes I ikke også, at klumpfisk er mega sej? Jeg kender ikke klumpfisk. Jeg synes, de er lidt seje. Hvad er den sjoveste ting, I nogensinde har gjort sammen? Er der virkelig mange? Vi har det altid mega sjovt. Ja. Sådan, der er ikke... Nej, glem det. Vi har det bare sjovt. Ja, altid. Sasha Stisen spørger, hvad synes I om mig? Du er mega sød og dejlig og smuk og god til håndbold. Ja, alt det der. Ja. Alt det positivt. Mit udseende fra 1 til 10. 9-10. Ja. Hvad er jeres bedste minde sammen? Det er vi var i Tyskland og alle de andre gange, vi var sammen, tror jeg. Ja. Ladekop. Ej, det var også mega sjovt. Ja. Ja. Hvem er jeres bedste ven? Vi tager det som drenge, og det er mine, Anton og
Karl. Jeg tror ikke rigtig, jeg har nogen bedste venner sådan. Ej, det lyder som om jeg ikke har nogen venner. Ja. Bare sig mig. Nej. Andrea Katrup spørger, hvad synes I om mig? Du er sød og pæn. Du er mega sød og mega pæn. Vil du se en frit til 10? 9,5. En kvart. 9,8. 9,99. 9,9. Ej, det er kikset. Ej, det er kikset. Ej, det er kikset. Au, stop. Simon Jakobsen, hvad synes I om mig? Sød. Pervers. Er du skaldet? Nej, men jeg vil gerne vide det, fordi jeg er ikke helt fundet af det. Godt så. Spørg ham i chat. Send et billede. Mit udseende frit til 10. Det kommer an på, om du er skaldet. Ja, det er... Det ved vi ikke, om du er. Ellers så var du en 8'er. 7'er. Ja. Johanne... Nej. Johanne! Juliane Højmose. Hvad synes I om mig? Du er mega sød og en af mine bedste veninder. Og sådan. Jeg tror, du er helt vildt sød. Ja. Hvem savner jeg lige nu? Dig blandt andet. Og så sådan... alle andre. Og min Lotte. Ej, jeg kender ikke noget, der hedder det. Noget mad, I ikke kan fordrage. Champignon. Champignon, ikke champignon. Hvad? Du siger champignon, og det hedder champignon. Sig det. Glem det. Champignon. Ja, kom. Sig det. Nej, Sig det. champignon. Det er godt. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Roast beef. Nej. Musling. Ja, det er så. Fødselsdag eller jul. Fødselsdag. Yndlingskage. Yndlingskage. Kanelkage. Det synes du. Det har du selv sagt til mig. Nå, okay. Kendis crush. Christoffer. Stoffer. Og han er her. Julia Nøring spørger, hvad synes I om mig? Du er sød og pæn og dejlig og sådan noget. Nej, den er der. Bare så ikke ved det. Du er sød og sjov. Jeg ved ikke, om jeg har svaret på det. Det kan jeg ikke huske. Hvem er det? Julia Nøring. Hvad synes I om Du er mig? sød og sjov. Philip Nær Mønsted. Hvad synes I om mig? Du er sød og sjov. Du er en god DJ, tror jeg. Ja, Og så er du tror jeg sød. da. Ja. Min udseende frit til 10. 8. 8. Maja Lindstrøm. Hvad synes I om mig? Du sød. er en sød pige. Og virkelig, virkelig en god veninde. Hjælpsom. Ja, det er meget hjælpsom. Udseende frit til 10. 7. 8. Der er omkring. 7. 6. Emil Canaris. Et eller andet. Mit udseende frit til 10. Kan vi lige rykke den her? Ej, fuck. Ej, shit. Sådan. Den er der. Du Hvem er er det? en... Canaris? Ham der. Du så før. Du så før. Ej, det er fordi, vi har lavet den mega mange gange nu. En 9,5. Undskyld, 8. Ja, en 9,5. Natasha Nordtorp spørger. Der gik jeg lige koldt igen. Hvad synes I om mig? Hørte du det? Jo. Hvad synes I om mig? Du er sød og sjov og pæn. og det der. Og god tåndbold. Vil du se en frit til 10? 10. Personlighedsfrit til 10. Anna Schmidt Nielsen, hvad synes I om mig? Jeg kan bare ikke sidde stille i dag. Du er mega sød og pæn og dejlig og sådan noget. Ja, mega sød pæn og dejlig det der. Er pæn? Ja. Ja. Er sjov at være sammen med. Vi har ikke været sammen med dig. Et DVS Christoffer. Jeres bedste dag i sommerferien indtil videre. Det ved jeg det var ikke der. Det ved jeg ikke. i dag. Ej, jeg ved ikke. Mit udseende... Ja, det var mega hyggeligt i dag. Ja. Mit udseende frit til 10. Hvem spørger om det? Cecilie Johansen spørger mit udseende frit til 10. 10. Personligt frit til 10. Hvad synes jeg om mig? Du er sød og alt det der. Bedste veninde. Dig og hende og Cecilie og Juliane og Sasha og Katrine. Jeg håber ikke, der er nogen, jeg har glemt. Julie K. Ja, Julie. Hvem var Cecilie. Alle dem der. Laura. Ja, Diana Bay. Det er hende
Mit udseende fra 1 til 10. 8, 9. Og 9. Er pæn. Ja. Justin Bieber vs. One Direction. Justin Justin Bieber. Hvad er jeres bedste minde sammen? Tyskland. Hvor pæne synes I selv, I er fra 1 til 10? 5. 3. Kan I lide kage? Ja. Altså yndlingskage, det har vi svaret på. Hvor mange minutter giver jeres popcorn? 9. 8, tror jeg. Jeg laver ikke sådan popcorn. Nej, det gør jeg ikke. Har I været fuld før? Sådan halvt. Nej, Hvad er det bedste alkohol, I har smagt? det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Hvilken af jeres yndlingssodavand? Nicoline, sådan Drømmeland, eller hvad det hedder. hyldeblomst sodavand. Hyldeblomst. Ja. Hvad vil I gætte på? Kudrakindo edinga betyder? Popcorn. Hun har jo lige skrevet det. Så kunne du godt være, hun lige tænkte på det også. Jeg tror, det betyder... Enhjørning. I marken. Jeg hedder Diana. Og det betyder enhjørning i marken. Okay. Ja. Skal vi finde en dag? Ja, det kan vi godt. Julia Denker spørger, hvad synes jeg af mig? Du er sød og pæn og sådan. Ja. Og så har du noget flot hår. Ja. Gustav Hedegaard Christensen, mit udseende fra 10. 7, 8, 9, deromkring. 7-9. Tim Grønbæk Lind, mit udseende fra 1 til 10. 9,5. 9,5. Sofie Nielsen spørger, hvad synes jeg af mig? Du er alt. Ja. Mit udseende fra 1 til 10. 10. 10. Min personlighed fra 1 til 10. 10. 10. Hvad betyder det for jer? Alt. Alt. Skal vi finde en dag? Ja. Ja. Is, hvis kage. Is. Kun noget is. Paradisis. En is, ja. Paradisis. Citron. Nej. Sorbet. Passion og appelsin. Passion og appelsin. Ja, det er godt. Slik, hvis chips. Vi spiser ikke noget af delene. Lige nu i hvert fald. Nej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Nej, fordi vi er på SPMMB. Min mor spørger, hvad synes jeg om Brasilien? Jeg elsker Brasilien. Du er til fodbold? Nej, de er mega gode, når de har Neymar og ham der den anden. Signe Markusen spørger, hvad synes jeg om mig? Du er mega sød og bare alt det der er fantastisk. Ja, du er bare alt. Er jeg pæn? Ja. Hvorfor er jeg så dejlig? Det ved vi ikke. Nej, det kan man ikke sige. Nej, altså det er vi ikke. Det er du. Ja, lige præcis. Vi springer lige over din, Julie. Helle Møller spørger, hvad synes jeg om mig? Du er mega sød. Ja, du er mega sød og en god veninde og flot. Ja. Mit udseende fra 1 til 10. 10. Hvem var jeres sidste det har vi ikke. Victor Lee, Vesterskov, Philip. Har I heste? Nej. Vi hader heste. Ja, fordi de sparker os. Ja, Jonas Vesterskov, hvor mange tænder har I? Vi faktisk talt dem, og der er 20. Tror vi. Vi kunne ikke lige helt komme ind i munden. Victor kan godt lide remoulade. Hvad med jer? Jeg hader remoulade. Fedt. Fedt. Agurk. I remouladen. Nej, det er fedt. Nej, der skulle også noget. Det er fedt, klumper der. Nej, gå nu bare. Daniel Davis Andersen spørger, hvad synes I om mig? Du er mega sjov og mega sød. Og så savner jeg dig, tror jeg. Det ved jeg ikke. Miki Elsborg spørger, hvad synes I om mig? Du er sød og pæn. Og så er du bange for piger. Og det er ikke engang noget for sjov, det er du faktisk. Ja, det er du faktisk. Ja. Mit udseende fra 10. 8-9. 8. Oliver William Sofus Sørensen, hvad synes I om mig? Du er mega sød. Ja. Og pæn. Og så har du nogle mega flotte øjne. Ja da. Ja. Mit udseende fra 1 til 10. 9,5. Ja. Real Madrid vs Barcelona. Real Madrid. Klart. Chips Klart. slik. Vi spiser det ikke. Så er vi færdige. Hej. Hej.